Hej så alle sammen, og velkommen til tredje episode af min Let's Play 2, tror jeg det var. Jo, 2. Let's Play 2 episode 3, ja. Jeg har været hjemme og bygget lidt på huset og fundet nogle ting. Jeg har fundet sukkerrør og sådan nogle ting, og lavet lidt ved minen, og ja, det er mange ting. Men jeg er i gang med at gøre huset færdigt, og ja, så jeg ved om jeg vil optage noget Hackslash Mine bagefter det her, og ja, det kommer så ikke lige op med det samme jo, men ja, efter jeg har lavet den her video og uploadet den, så vil jeg lade spille noget Hackslash Mine, tror jeg, og det vil jeg nok også optage. Men jeg har brug for jer. Skriv ned i kommentaren, ikke oppe, men nede. Okay, det ved jeg lidt godt. Men I skal skrive, om jeg skal stoppe videoen, sådan stop den, og så mine, eller hvad jeg nu skal, fælde træer eller noget, hvis jeg skal det. Så vil det spørge, om jeg skulle stoppe videoen, og så når jeg er færdig, så optage igen, eller sådan, at ellers skal jeg speed videoen. Speed sådan, når jeg har træer og sådan noget. Det ved jeg ikke, om jeg skal jo. Og derfor jeg vil spørge om, hvad I synes. Og så vil jeg gøre det. Og så ja. Men i Hackslash Mine, der vil jeg spille, eller der vil jeg ved ikke, om jeg kan få lavet en server. Men det er det ikke Hackslash Mine, man snakker om jo. Fordi, eller en Minecraft server, sådan en fans server. Fans. For man godt vil spille, men det bliver desværre hamachi. Det er lige det, jeg har haft bøvl med det flere gange. Og så, det vil jeg nok også hørt i den der Minecraft Let's Play 1. Den der episode, den der vi har lidt sammen med Casco. Men jeg er bare så lav i den. Det er pisse irriterende, når man snakker over Skype. Jeg skal få fikset. Eller fikset det. Det er skide irriterende. Men jeg spiller, eller jeg ved ikke helt, hvad jeg lige skal snakke om, men det er ikke så mange ting, jeg har snakket om. Men jeg håber, I har set den der video om min hund. Den hedder Chap, og det med storebror Cool Gaming, han har også, det er hans hund. Og den kan jo hoppe som sindssyg. Men jeg har lavet en lille fejl i den. Det gør ikke så meget. Men jeg glemte at få noget med, nogle clips, men det er det samme næsten. Men så er jeg jo i gang med at rendere, eller lave en video sammen med hvor vi har lavet sammen med cykler, og ved den lastbil, hvis I kan se det, når I kan se på videoen, og den med min hund Chap. Der har vi lavet sådan en rammebombe bag på den, det kan I ikke se, fordi den har vi fjernet inden de optog. Og den lastbil, det er en jeg selv har bygget. Og så ja, den kan også køre, og i dag har jeg hjulpet med at flytte den til ind i en lade, sådan så at den kan ikke tåle vand. Og så kommer Cool Gaming ind lige med lige når jeg optager. Så er jeg tilbage, og det må I undskylde, men Cool Gaming fik sin telefon ned bag radiatoren i hans værelse, så han kunne ikke lige få sin telefon op igen. Han manglede lidt hjælp, for jeg skulle stikke noget ind og så prøve at få den lidt længere hen, hvor der var mere plads til at komme ud. Og så fik vi den endelig ud, og det var det eneste, vi ville spørge om. Men jeg tror, jeg skal ind og sove nu for satan. Og ja, jeg har fået noget kød og øl. Men ja, det er ikke så meget. Men nu kan jeg også vise jer det, hvad jeg har lavet på huset. Og det her, det bliver så ikke det hus, jeg vil beholde. Eller have hele tiden. Det bliver lavet. Men det her har jeg altså lavet, men jeg er ikke færdig endnu. Og
så der går lige ned til mine. Så ja, det er derfor jeg er ved at få Mine 3 eller Hack 3. Og det var lige det jeg skulle bruge. Så ja, jeg snakker nok ikke så meget. Det plejer at være. Jeg ved ikke hvorfor. Det har aldrig noget at snakke om. Men jeg ved ikke om jeg har fortalt i en af videoerne om en station jeg nok får om et år eller sådan noget. Men jeg kan ikke garantere for om jeg får den. Men det kommer måske. Det kan jeg ikke sige. Men kun måske. Og mere vil jeg ikke sige. Og unboxing, det vil jeg kun gøre, hvis jeg får den og har tid. Desværre. Men det var det eneste, som faktisk vil sige her lige nu. Jeg ved ikke lige, hvad andet skal snakke om. Jo, Tekkit, det tror jeg gerne. Jeg tror jeg vil spille. Jeg ved ikke om jeg skal lave en Tekkit episode også. Ja. Men ja, det vil jeg nok gøre. Men jeg vil blive færdig her. Og jo, så vil jeg også, når jeg engang bliver færdig her, måske med det her map her, så vil jeg det gå, når jeg kommer ind til Ender Dragon, jeg nok snart gå som vil jeg lave en Enderman farm, og det vil jeg få min store Coolgamer til at hjælpe mig. Han er god til at bygge sådan noget. Det har han altid været. Også dengang han ikke havde YouTube-kanal eller noget. Men det har han bare altid, og jeg ved ikke hvorfor. Det må I snakke med ham om. Hvis I gerne skal fanskype eller sådan noget, de kan også lave, men kun måske. Det vil jeg ikke garantere for. Men det kan I skrive ned i kommentaren. Sådan. Men så vil jeg lave en afstemning om server, om jeg skal lave en fanserver eller ej. Og det skal I så skrive til mig i kommentaren. Så det skal skrive at ja, du skal lave, eller ja, du må gerne lave en fanserver eller en server. Og det gør jeg nok måske, men hvis der kommer mange sådan over 20 eller sådan noget i løbet af tiden, så vil jeg nok gøre det, måske. Jeg har allerede oprettet en server, men det bliver på Amati, fordi det er mit whitelist. Alle bliver whitelistet, hvad jeg har skrevet i kommentaren, vil jeg gerne vil join server. Men serveren vil ikke være åben hele tiden, den må kun være åben sådan et par timer eller sådan noget om dagen. Det er forskelligt. Det er når jeg er på computeren. Kun der. Det vil jeg bare lige sige. Ellers så er det ikke meget. Ja. Jeg tror bare. Nå. Nu kommer jeg ind her. Og så ja, jeg ved ikke hvad meget jeg må skrive til mig, skrive i kommentaren, hvad jeg skal lave. Nogle spil eller sådan noget. Forslag til nogle spil. Jeg skal spille eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Men ja. Det er ikke så meget at sige mere lige nu. Men ja, når jeg har fået sådan Vegas Pro 11 til at rendere, eller til at rendere film med. Og det er et meget godt program. Så det renderer film eller video med. Og det har jeg renderet den der med min hund Chappie. Så og hvis der I har forslag til, når jeg skal lave sådan nogle, baggrund til nogle videoer, sådan nogle miniaturebilleder, tror det hedder. Det tror jeg ikke, det er helt. Men det er de billeder, når du går ind på min YouTube-kanal, eller hvad du gør, søger efter en video, så er det et billede af, hvor der står måske Minecraft Let's Play, som jeg har ved en af mine videoer lige nu. Men det kommer nok ved alle Let's Plays, så kommer sådan et billede, hvad jeg har inden fra her fra min. Jeg har været inde, og så har jeg lige taget et billede, og det har jeg et billede fra.
hvor jeg står op på en bakke, som jeg har fjernet. Men der står jeg og kigger sådan her over det landskab her. Og det har jeg på... Jeg faktisk etteren. Episode 1 har jeg den faktisk på. Stemmer ikke? Nå, men så skal jeg bare have det på begge to her. På 2 og 3, som jeg er i gang med lige nu. Og... ja, jeg har ikke så meget at sige. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg har ikke så meget at sige. Og... ja, jeg håber I kan lide min video. Og I må gerne abonnere, subscribe, hvis I gider. I må godt det, det behøver I ikke. Men så ja, jeg håber I kan lide min video. Og I må gerne hjælpe mig med at lave, eller I må gerne sige, eller hjælpe mig med at lave de fejl jeg laver, hvis I synes det er fejl eller sådan noget. Gerne vil have at lave noget andet eller sådan noget. Det må I godt skrive om det. Men I skal, ja, hvad hedder det? Hvis I disliker, så laver jeg, hvad hedder det, kun, ja, hvad skal jeg lave? Som irriterende, sådan noget. Hvis I disliker, det ved jeg faktisk ikke. Flere undervideoer. Hvad tager? Nej, det kan jeg jo ikke, for den lastbil, den har jeg flyttet ikke ned til andet sted. Det kan jeg ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Jo. Videoer, hvor jeg filmer mig selv med cykel, som jeg har en cykel. Og jeg cykler over ramper, det er jeg faktisk god til. Og så god er jeg fandme heller ikke. Og det er sådan taber, hvis det er ikke. Men så vil jeg lave sådan noget, så vil jeg lave sådan nogle show motion effects, hvis jeg kan det og sådan noget. Det er kun hvis jeg kan. Jeg siger, jeg lover aldrig noget, kun hvis jeg kan det. Eller har tid til det. Og det er det. Og jeg vil sige, jeg elsker at lave videoer, og hvis der er reklame på videoerne, så er det, eller hvis det er sådan en af reklamer og sådan noget på videoerne, så er det fordi, at jeg gerne vil, hvad hedder det, kunne lave nogle flere ting. Også fordi at ja, det er fedt for at sige. Og jeg er ligeglad, jeg laver ikke YouTube for at lave, eller for at tjene penge. Fordi at de penge, hvad jeg tjener, så får jeg alligevel ikke. Fordi det får jeg først om et stykke tid eller sådan noget, og et år og sådan noget. Og så skal jeg til at se ting og sager. Jeg ved ikke, jeg laver aldrig YouTube for at tjene penge. Kun for at det sjovt. Jeg kan godt lide at lave videoer. Og så kan jeg godt lide at lave videoer sammen med Google Gaming og mange andre, nogle andre YouTubere. Sådan noget. Og så kan det godt være, at jeg optager med dig, eller en af jer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Nå, men det ser jeg. Men ikke så meget. Det er faktisk nok, at jeg har sagt det. Jeg har så meget at sige. Det er faktisk næsten ingenting, men jeg tror jeg skal lydet har jeg på. Skal lidt skrue op også. Det bliver aften, og er nok lidt. Jeg er lige på at lave noget. Så ja. Jo, så er jeg lige på sådan en huset. Nej, jeg ved ikke om I har set min Battlefield Heroes video. Der var jeg noob. Dårlig til det. Jeg var faktisk ikke særlig god til det. Det har jeg været en gang der.
Nej, bare på spil, eller hvad det her der er på kedet. Og alt muligt. Hvad man kalder det. Men jeg synes selv, at jeg er rimelig god til Minecraft. Men så god er jeg heller ikke, synes jeg. Eller så god er jeg heller ikke til at bygge, synes jeg. Men jeg er god til crafting, sådan lidt god til, sådan fint. Men ikke sådan blære. Men det synes jeg bare selv. Jeg synes godt, at jeg er god til det. Jeg kan finde ud af det. Og jeg ved ikke, om jeg skal til at afslutte nu. Jeg afslutter, så ses vi i næste episode, og det er episode 4.